Jeg har strikket en vest i Fair Isle teknik. Det vil sige, at jeg udover har strikket Fair Isle mønstre, også har brugt den teknik, hvor man strikker rundt hele tiden og efterfølgende klipper op. Det vil sige, når jeg når ærmegabet, så har jeg sat nogle masker til hvile og slået ekstra masker op, så jeg har nogle opklipningsmasker. I går gjorde jeg opklipningsmaskerne våde, og de har så ligget og tørret til i dag, så nu er den klar til at klippe. Det jeg gør, det er, at jeg klipper i den midterste af de masker, jeg har som ekstra masker her. Og så kan jeg klippe op, uden maskerne løber. Nu er den klippet op midt foran. Så klipper jeg den midt bagpå. Sådan. Så får jeg halsudskæringen, hvor man kan se, at jeg har taget ind til en V-udskæring. På samme måde klipper jeg op til ærmerne. Det er det hele. Så har jeg fået klippet op de steder, hvor der skal klippes op, og nu er det så klar til, at jeg kan samle masker op langs kanterne mellem selve vesten og opklipningsmaskerne, og så strikke kanter på.